Det her forløb er helt bestemt noget, jeg vil anbefale til de mennesker, som har lyst til at prøve kræfter med nogle andre ting end bare deres studie. Programmets fokus inden for iværksætteri har betydet rigtig meget for mig. Jeg har et rigtig stort ønske om at være selvstændig. Og så er det også bare rigtig fedt, at man møder nogle mennesker med de samme interesser. Det styrker helt sikkert både min personlige kompetence, men også min faglige kompetence. Man kommer ud og virkelig arbejder med den virkelige verden, men stadigvæk i et sikkert miljø. Det er hårdt arbejde, men jeg synes også, at outputtet er det værd. Jeg vil helt sikkert anbefale andre at tage det her talentprogram. Når man så får den positive feedback, man kan få og finder ud af, hvor meget man egentlig kan, så er det det hele værd.